Paragraf 5 stykke 1. Efter aftale med kommunalbestyrelserne i regionen skal regionsrådet etablere 1. Tilbud efter paragraf 103 og 104, paragraf 107 stykke 2 og paragraf 108 til 110. 2. Særlige dag- og klubtilbud til børn og unge med betydeligt og varigt nedsat fysisk eller psykisk funktionsevne efter paragraf 32 og 36. 3. Døgninstitutioner for børn og unge med nedsat fysisk eller psykisk funktionsevne, jævnfør paragraf 66 stykke 1 nummer 7. 4. Sikrede døgninstitutioner, særligt sikrede afdelinger og delvis lukkede afdelinger i tilknytning til sikrede døgninstitutioner, jævnfør paragraf 66 stykke 1 nummer 7. Og 5. Tilbud om behandling af personer med et stofmisbrug efter paragraf 101 og 101a.